I den skriftlige del af den her opgave, der blev der redegjort for, at en hyperbel med centrum i 0,0 vil have to asymptoter, skoasymptoter med den ligning, der hedder henholdsvis y er lige med minus b divideret med a gange x, og y er lige med b divideret med a gange x. Og det vil jeg nu gerne bevise. Og til at starte med vil jeg lige kun bevise det for første kvadrat. Det vil altså sige her. Nå, det første vi gør, det er, at vi prøver at isolere y her. Nu har jeg formlen eller ligningen, ABC-ligningen for en hyperbel med centrum i 0,0. Læg mærke til, at der ikke står x i anden, eller x minus x0 i anden, men bare x i anden, og det er jo fordi, at x0 vil jo være 0, så der vil egentlig bare stå x i anden her. Nå. Nu skal vi så prøve at isolere y. Og det første vi kan gøre ved den her ABC-ligning, det er jo, at vi kan prøve at flytte x i anden divideret med a i anden over på den anden side. Det gør vi sådan der. Og mens vi gør det, så kan vi også skifte fortegn, sådan at der ikke står minus y i anden divideret med b i anden, men y i anden divideret med b i anden i stedet, og så skifter vi også fortegn herover. Det næste vi så kan gøre, det er, at vi kan gange med b i anden på begge sider. Og vi kan se, at vi skal gange to steder på højre side. Først ind i den her brøk, og så med minus 1. Når vi ganger ind i brøken, så får vi jo b i anden gange b i anden x i anden. Sådan, divideret med a i anden. Således. Og så vil b i anden gange minus 1 bare være minus b i anden. Sådan. Okay. Det vi så kan gøre, det er, at vi kan flytte b i anden divideret med a i anden ud foran en parentes her. Jeg prøver at vise jer, hvordan. Vi får stadigvæk y i anden, og så ser vi b i anden divideret med a i anden. Og så en parentes. Så vil vi have x i anden, og vi vil have minus a i anden. Og vi kan lige prøve hurtigt. Det var ikke lige det, jeg ville. Ups. Prøv lige at flytte ud her. Sådan. Okay, vi kan lige prøve hurtigt at gange ind. B i anden divideret med a i anden gange x i anden, det vil jo give b i anden x i anden divideret med a i anden, som er det første led vi har her. B i anden divideret med a i anden gange minus a i anden vil jo give b i anden gange minus a i anden divideret med a i anden. Der vil a i anden gå ud med a i anden, så vi vil kun have minus b i anden til at stå tilbage, så det giver mening. Yes. Nå. Så kan vi, det eneste vi kan gøre nu, det er, at vi kan tage kvadratroden på begge sider. Så vi får y, kvadratroden af y i anden vil jo bare være y. Og så vil der her stå b i anden divideret med a i anden, og det vil jo være, fordi at hvis både nævner og tæller opløftet i anden, når man tager kvadratroden, så vil man jo bare fjerne i anden tegnene. Og så vil vi så få kvadratroden af x i anden minus a i anden. Vi behøver ikke at sætte plus minus foran, i og med at vi kun redegør for første kvadrat, og der vil y altid være positiv. Således. Okay. Og x for den sags skyld vil også altid være positiv. Nu har vi så reduceret, så vi har fået y isoleret. Så det næste vi så skal gøre, det er, at hvis vi går tilbage og kigger på den her lille tegning, så kan vi jo se, at jo længere vi kommer hen ad x-aksen, jo mindre er afstanden mellem asymptoten og hyperblen. Så hvis vi nu finder differencen mellem de to, og så bagefter lader x gå mod uendelig, så skulle det gerne give, den her difference skulle gerne gå mod 0. Hvis det er sandt, så kan vi altså bevise, at det er en asymptote, vi har med at gøre. Så det vil vi nu gøre. Vi vil nu trække de to fra hinanden. Så vi har først og fremmest vores b divideret med ax, som er vores
asymptote her. Og så trækker vi så det, vi lige fandt frem til herop. Det trækker vi fra. Og jeg kopierer lige det her, så det bliver lidt nemmere. Okay, og det prøver vi så at reducere nu. Det første vi kan gøre, det er, at vi kan se, at der er b divideret med a i begge led, så vi kan trække b divideret med a foran parentes. Så får b divideret med a, og så x minus kvadratrod x i anden minus a i anden. Således. Okay. Og det næste vi gør, det er sådan lidt specielt i og med, at vi ganger, vi prøver at forlænge den her brøk, fordi det giver mening senere hen. Og vi forlænger det med det her, det der hedder x plus kvadratrod x i anden minus a i anden, divideret med x plus kvadratrod x i anden minus a i anden. Det vil jo bare give 1, så det gør egentlig ikke nogen forskel, at vi sætter det ind. Det svarer jo lidt til at gange med 1. Så vi har stadigvæk b divideret med a foran her. Så har vi så det her led. Og så sætter vi så bagefter vores gamle led på her. Sådan. Okay. Og igen, det vil vi så prøve at reducere yderligere. Og hvis vi kigger i tælleren her, så har vi mulighed for at benytte en af vores kvadratsætninger. Vi har nemlig 2 led, og de her minder om hinanden. Det eneste, der er forskel, det er fortegnet. Og vi ved jo, at vi har kvadratsætningen a plus b gange a minus b, hvor at a og b er i parentes. Det vil give a i anden minus b i anden. Så det vil vi nu prøve at gøre nedenunder her. Vi har stadigvæk b divideret med a, og så vil vi så gange med a i anden, som vil være x gange x, det er x i anden. Og det næste led, det vil så være minus først, og så vil der stå kvadratrod x i anden minus a i anden, og når man har kvadratroden af noget, og man så lægger det i anden, så fjerner vi jo kvadratroden, så der kommer til at stå x i anden minus a i anden. Sådan. Og vi kan jo egentlig hurtigt lige skifte fortegn her, så der kommer til at stå minus x i anden plus a i anden. Og det skal så stadigvæk divideres med det her hernede. Sådan. Okay. Og det næste vi så vælger at gøre, det er, at vi kan meget hurtigt se, at x i anden vil gå ud med x i anden her. Det kan vi lige hurtigt prøve at skrive ind. De her to vil gå ud med hinanden, fordi der står x i anden minus x i anden. Så vi har det her til at stå tilbage. Og så kan vi så sætte den anden brøk på, så der kommer til at stå BA i anden. Og så skal vi selvfølgelig også have til at stå gange A hernede. Og hvis vi forkorter endnu mere, så kan vi se, at vi kan bare lade det ene A gå ud. Så i stedet for at der står A i tælleren her, så fjerner vi bare det ene af de her A'er, så der står BA. Således. Og nu kan vi altså ikke reducere mere. Men det her, det er et udtryk for differencen mellem hyperblen og den skrå asymptote. Okay. Som vi sagde før, så hvis vi så prøver at lade det her gå mod, at lade x gå mod uendelig, så skulle den her difference gerne gå mod 0, som I kan se her. Det er jo meningen med en asymptote. Så det prøver vi nu at gøre. Vi sætter nemlig limes. Vi sætter det her til at være limes. I limes hedder det. Dam. Sætter det lige ind her. Okay. Og så lader vi x gå mod uendelig. Og vi har jo kun x i nævneren hernede, så vi kan bare redegøre for, hvad der sker her. Der er 2 led med x, så hvis vi tager dem en efter en. Det første led x, når det går mod uendelig, så vil x bare blive større. Det vil altså sige, at nævneren også vil blive større. Det andet led, hvis x går mod uendelig her,
så vil kvadratroden, resultatet af kvadratroden, den vil jo også blive større, i og med at tallet inde i kvadratroden bliver større. Så når x går mod uendelig, så vil begge de her led gå mod uendelig. Dermed så vil nævneren gå mod uendelig. Og når nævneren går mod uendelig, så går brøken mod 0, i og med nævneren bliver større, mens at tælleren forbliver konstant. Så det kan vi altså sige, at det her det går mod 0. Således. Og dermed så kan vi jo sige, at differencen vil blive mindre, jo mere man går mod x, og dermed er der redegjort for, at b divideret med ax er en asymptote til den her hyperbel med centrum i 0,0.